Et læremiddel om brugen af digitale medier i billedkunstundervisning. Til læremidlet har vi startet med at udvikle et undervisningsforløb om abstrakt og naturalistisk malerkunst. Vi har derfor i dette læremiddel fokus på at guide læreren i billedkunstundervisningen igennem en måde at anvende digitale medier i billedkunstundervisningen og mærke den entusiasme, som eleverne har lagt i deres billedværk. Med brug af nogle enkle teknikker med vandfarve kan eleverne opleve, at det ikke er svært at male et landskab. Metoderne hænger sammen med målet om æstetisk erkendelse, men om det er erkendelse af, om en metode virker eller ikke virker, eller om værket er flot eller grimt, så er det jo bare om at eksperimentere videre. Eleverne vil først stifte bekendtskab med nogle af kulturens billeder. For eksempel billeder fra den tid, inden fotografiapparatets opfindelse. Eleverne vil stifte bekendtskab med visuel kommunikation, fordi eleverne hele tiden arbejder hen mod udstillingen digitalt og fysisk. Vi ses på billedkunstblog.